Mechatronic Automation A/S har hovedsæde i Aabybro, midt i den smukke nordjyske natur, tæt ved Vesterhavet og Store Vildmose. Med under 10 minutters kørsel til Aalborg Lufthavn og til motorvejen, er der samtidig hurtig adgang til resten af verden. Mechatronic Automation er datterselskab af svejsemaskinfabrikken Mechatronic A/S og blev etableret i 1986 med speciale inden for svejseautomatisering. Mechatronic er moderselskabet i koncernen, som foruden Mechatronic Automation består af 14 selskaber, hvoraf de 10 er salgsselskaber på vores vigtigste eksportmarkeder. Mechatronic Automation repræsenterer den bedste viden og erfaring fra svejsebranchen kombineret med den nyeste automationsteknologi. Vi valgte tidligt at specialisere os inden for robotsvejsning og er i dag markedsførende inden for vores felt. Mechatronic Automation. Alle funktioner er samlet i Aabybro. Udvikling og salg, konstruktion, produktion, afprøvning, lager, service og uddannelse. Vi beskæftiger omkring 50 medarbejdere og har i de seneste år været inde i en rivende udvikling, som har resulteret i en betydelig forøgelse af både omsætning og indtjening. Vores medarbejdere er højt uddannede, og det sikrer kunderne den ønskede totalløsning, som er kendetegnet ved præcision og høj teknisk kvalitet. Mechatronic Automations klare fokusering på robotsvejsning har gjort virksomheden til Skandinaviens største inden for sit område. Vi valgte for nogle år siden at gå mod strømmen inden for automation, hvor flere og flere i hård konkurrence byder ind på alle former for totale fabriksløsninger. I Aabybro fokuseres på intelligente svejseløsninger, baseret på kernekompetencerne i koncernen. Som følge af, at vi har valgt en smallere niche, er det skandinaviske marked imidlertid blevet for småt. Derfor er markedsområdet nu udvidet med Tyskland. En vigtig parameter er vores evne til at gøre kunderne mere konkurrencedygtige gennem automatisering, kombineret med en effektiv materialestyring. De virksomheder, der har valgt at samarbejde med Mechatronic Automation, har opnået bemærkelsesværdige resultater i form af høj ensartet kvalitet og forøget output. I udviklingen af robotløsninger arbejder vi tæt sammen med de 2 førende leverandører på verdensmarkedet, Fanuc Robotics og ABB, der blandt andet udvikler speciel software til lysbusvejsning. Som tidligere nævnt har Mechatronic Automation samlet hele ekspertisen under et tag og kan derfor også håndtere alle opgaver selv. Ganske vist arbejder vi sammen med en række underleverandører ved afvikling af store ordrer. Men idéerne udtænkes altid på hovedsædet i Aabybro. Gennemførelsen af et projekt bygger på følgende faser: besigtigelse og vurdering af opgaven, idékatalog og layout, svejseprøver og simulering, tilbud, ordrebekræftelse, konstruktion, layoutgodkendelse, opbygning og produktion, test, besigtigelse, montage, intern godkendelse, sluttest, instruktion og undervisning og aflevering. Med adgang til den nyeste viden inden for svejsning og robotteknologi og løbende produktudvikling i et engageret specialistmiljø, er Mechatronic Automation i stand til at skabe skræddersyede totalløsninger. Mechatronic Automation konstruerer, producerer og servicerer robotløsninger til svejseprocesserne TIG, MIG, MAG, plasma og modstand, og dækker hele spektret fra små enkle løsninger til store komplette produktionslinjer. I de seneste år er vores udvikling gået fra maskinleverandør til strategisk partner. Denne udvikling skyldes blandt andet vores følge-med-strategi. Vi har holdt os i kølvandet på de større kunder og har derfor haft mulighed for at bevæge os ind på fjerne markeder som Mexico, USA og Rusland. Listen over kernekunder omfatter blandt andet Danfoss, Grundfos, Electrolux og ikke mindst Volkswagen.
Ordren til Volkswagen-datterselskabet Citec i foråret 2002 satte for alvor gang i eksporten til det tyske marked og var med en ordresum på 60 millioner den hidtil største enkeltordre i Mechatronic-koncernen. Samlet tæller ordren 70 robotter og indeholder desuden 46 modstandssvejsanlæg. Det tyske firma Bremer Werk für Montagesysteme leverede logistikdelen til ordren og har siden fungeret som samarbejdspartner i Tyskland. Det komplette automationsanlæg i Polkowice i Polen svejser ugentligt omkring 70.000 bilsæder til en række Volkswagen-modeller: Golf, Seat, Skoda og Audi. På baggrund af den positive udvikling og succes, Mechatronic Automation har været igennem, satser vi også i fremtiden på at være førende inden for svejseteknologi og tilhørende automatiseringsopgaver hos kunderne. En offensiv strategi uden begrænsninger, som går ud på at få øje på mulighederne og ture forfølge dem.